Hej Mads. Hej Thomas. Mads, angående Big Wipes, ja, ja. Så har jeg hørt om en håndværker, som var ude ved fru Hansen. Ja. Og han var så uheldig at komme til at spille noget PU-skum på hendes gulvtæppe. Ja, vel så. Er der noget, Big Wipes skal hjælpe med der, eller er det bare et nyt tæppe? Jeg er ret sikker på, at Big Wipes igen kan gøre underværker. Vi kan jo lave en tester. Yes. Der har vi spildt. Yes. Vi tager nogle af vores heavy duty servietter. Vi lægger den ru side nedad. Vi opløser PU-skummen. Og så knubber vi lidt på det. Således. Prøv at mærke, Thomas. Der er overhovedet ikke noget klister tilbage der. Jeg får væske på hænderne. Godt. Den opgave løste vi så. Yes.